Vi vil meget nødigt stå tilbage som deres lille legetøj, eller sådan, at de egentlig bare gør med os, hvad der passer dem. The companies that are trying to be as open as possible and engage with the community, but still be sustainable, the ones that succeed are going to be the ones whose community understands at the outset what their relationship is to the company. As long as that's clear, everything is fine. But if you try and change it in the middle, that's when you run into trouble. Hvordan kommunikerer man, at de faktisk har ejerskab over det? At det ikke er, at vi vil noget specifikt, eller har en agenda, som vi ikke fortæller om. Og det har jeg ikke noget svar på. Det er jo derfor, vi laver det som et eksperiment. Man skal holde det, man lover. Man skal være autentisk, og man skal være ærlig. Og en gammeldags dyder, altså bare opføre sig ordentligt, så løser man altså mange problemer. Ikke prøve at snyde hinanden og være generøs. I hvert fald for mig har det været en hovedhjørnesten at vælge personer, som jeg ved, man kan se ud fra deres personlige opførsel, at det vil fungere. Hvis man skal skabe noget nyt, så har det meget med tillid at gøre. Og det har det faktisk også i vores industrielle sammenhæng. Når vi laver kontrakter, så er det klart, der skal stå, hvad handler det om.